kan jeg starte med at beskrive dig? Kom ind. Jeg synes ikke, det er nemt. Okay. Men jeg vil nok sige kærlig som det første. Hold da. Jeg synes, du er meget omsorgsfuld menneske. Nå, det synes jeg. Ja. Det synes jeg er vigtigt og rigtig god kvalitet. Okay. Og så vil jeg nok også sige en joker. Og ikke som sådan, haha. Men mere sådan alsidig-agtigt. Okay. Dobbelt tydig. Ja. Altså den der dobbelt ting, du har i, at du kan være en meget stille og indadvendt ung mand nogle gange, ja. Og så kan du være ham og Anders på scenen, som er lidt mere eksplosiv. Sådan en fin joke. Yes. Ja. Hvad vil du sige om mig? Ja. Så vil jeg starte med en, som hvis folk har læst lidt om dig før, så ved de godt, at du er lidt uorganiseret. Ja. Men jeg synes bare, det er så stor en del af dig. Det er det og man oplever det hver dag, ikke? Jo. Altså, det er jo flere gange i dag, at jeg har stået på. Jeg bander over det hver dag. Ja. Ja. Så det skal nævnes. Og så synes jeg, at du er enormt professionel. Jeg synes, at du er den mest professionelle dame. Er det rigtigt? Ja. Så var det by far. Ja. Jeg synes altid, at du er... Nu står jeg snart direkte til dig. Er det ikke helt det er bare... Er det ikke bare hyggeligt? Meget intimt. Ja. Ej, du er meget... Du er sej. Du er, tak. Og det er jo derfor, at du er en form for popstjerne. Nej, det er altså meget succes. Tak. Så det var det, jeg vil sige. Hvilken forlystelse skulle vores musik være? Sidste gang, jeg prøvede en forlystelse i Tivoli Friheden, det var på min 13. Altså, hvad hedder det? Sådan noget. Blå mandag. Ja, Blå mandag. Der var jeg også i Tivoli Friheden. Og hvad prøvede jeg? Det kan jeg faktisk ikke huske. En karusellang, vil jeg sige. Jeg tænker også, at det er det, der passer bedst på vores musik. Ja. Så den fede karusel i Tivoli Friheden. Der er en, der kører rigtig stærkt. Ja. Ja. Så er det den. Med masser af farver og sjove figurer. Ja. Det er altså vigtigt. Hvis du skulle date, hvem skulle det så være, Stine, med en af de andre, der spiller til Fri Fredag? Den er jo svær, ikke? Men jeg har altid haft noget på Sarah Salmus. Så fantastisk. Jeg tror, det skal være hende. Skal det? Jeg har fået lov at møde hende en gang, men det var alt for kort, og hun gør sådan et meget stort indtryk på en, så jeg kunne godt tænke mig at snakke lidt mere med hende. Ja. Jeg tror også, hun har meget at byde på. Candlelight dinner. Ved du hvad? Så kommer jeg lige med en her. Hvad med en dobbelt date? Okay, ingen? Ja. Med dig og... Mig og Anne Linnet. Så kunne det være, at vi kunne redde nogle tråde ud. Det bliver hyggeligt. Ja. Jamen, det synes jeg, vi skal gøre. Og så også bare snakke lidt om Anne Linnets sang. Ja, ja, ja. Og fantastiske tekster. Den kunne det.